Jeg hedder Lone Nørgaard, og jeg er hovedstyrelsesmedlem i Dansk Samling. Og i dag der får du den tale, som jeg desværre blev forhindret i at holde i forbindelse med For Friheds spacertur den 2. september i år, altså 2017. Og her kommer så den tale, jeg skulle have holdt. Da jeg skulle forberede talen til i dag, så gik de her tanker hele tiden igennem mit hoved. Hvordan kan jeg holde en tale, der kan give både mine tilhørere og mig selv kraft til at blive ved med at kæmpe? Dels mod dannelsestabet og historieløsheden i det danske samfund, dels mod islamiseringen. Hvordan kan jeg holde en tale, der kan indgive mod til ikke at tie om problemerne i hverdagen, til ikke at dukke nakken, selvom det klart vil være det nemmeste og det mest behagelige? Måske er det bare mig, men jeg synes tit og ofte, at det er drønt svært at blive ved med at tage konflikten med familie, med kolleger og med venner. Hvad skal vi gøre? Udover at spacere som i dag, arbejde i vores forskellige partier i det omfang, vi er partiorganiserede, og give vores misfornøjelse, vores frustration og vores fortvivlelse ord på de sociale medier. Vi skal blive ved med at holde øjnene og sårene åbne for de barske sandheder, og så skal vi formidle dem. Og så skal vi hele tiden forsøge at blive klogere på, hvad der sker, dels i Danmark, dels i de europæiske lande og resten af Vesten. Vi skal læse bøger og artikler af dygtige, afbalancerede fagfolk. DR, TV2 og hovedparten af de gamle medier kan vi ikke stole på. Og så skal vi holde dampen oppe og overbevise vores danske medborgere om, at det er os, der har fat i den lange ende med vores beskrivelse af udviklingen. Heldigvis har vi mange dygtige folk i Danmark, når det handler om at tage pulsen på den aktuelle samfundssituation. I kender dem. Men der er også en række udenlandske forfattere og kulturpersonligheder, der med deres bøger har hævet indsigterne. Der er især to aktuelle bøger på engelsk, jeg vil anbefale. Nogle af jer har måske allerede hørt om dem, eller ovenikøbet læst dem. Den ene bog er skrevet af Ibn Warraq. Navnet er et pseudonym, som dækker over en af verdens mest vidende islamkritikere. Han er nok mest kendt som frafalden muslim og forfatter til bogen Derfor er jeg ikke muslim. Ibn Warraq er aktuel med bogen The Islam in Islamic Terrorism, altså Islam i islamisk terrorisme, med underoverskriften Betydningen af overbevisninger, idéer og ideologi. Bogens hovedtema er at sammenligne, undersøge sammenhængen mellem islamisk terrorisme og islams helligskrifter. Warraq sætter sig for at indkredse årsagerne til islamisk terrorisme og forklaringerne på islamisk terrorisme. Hvis vi skal begribe islamisk terrorisme, siger han, er vi nødt til at forstå sammenhængen mellem nutidens jihadister og tilsvarende bevægelser og organisationer igennem den islamiske historie. Vi skal helt tilbage til de grundlæggende hellige tekster, Koranen, Hadith og Sunna. Ibn Warraq dokumenterer, at der er en essens i islam, der ansporer radikale elementer til at slå ihjel i Allahs navn. Det er ikke overraskende for jer, der er til stede her i dag, men hvad med en Frank Jensen og en Lars Løkke Rasmussen og en Anders Samuelsen? I sin bog tager Warraq fat på vestlige analytikers, journalisters og kommentatorers mange forskellige årsagsforklaringer på angrebet på tvillingtårnene den 11. september 2001. Disse folk hævder, at USA blev angrebet på grund af sin udenrigspolitik, eller på grund af socioøkonomiske årsager med fattigdom som favoritforklaring,
eller på grund af Israel-Palæstina-konflikten, eller på grund af Vestens imperialisme og kolonialisme, eller på grund af terroristernes mangel på uddannelse og forståelse af islam som fredens religion, eller på grund af terroristernes seksuelle frustration og manglende dækkede behov, eller på grund af korstogene, eller på grund af vestlig dekadence, eller på grund af en blanding af alle disse årsagsforklaringer. Nej, siger Varak, forklaringerne de holder ikke. Rødderne til terrorisme ligger ikke i krænkelser. Rødderne ligger i en disposition til vold, legitimeret i helligskrifterne. Den anden bog, jeg varmt vil anbefale, er skrevet af Douglas Murray. Den hedder Europas mærkelige død. I den vender Murray næsten hver en sten af den indvandringsdebat, der har fundet sted siden 1960'erne. Ifølge Murray er Europa i fuld gang med at begå selvmord. Eller i det mindste har EU's politiske ledere besluttet sig for at begå selvmord. Om det europæiske folk vælger at følge trop, er naturligvis en anden sag. Gør europæerne det, vil vi have mistet det eneste sted i verden, vi kunne kalde hjem. Og det mest sandsynlige scenarie pt. Er, at vores europæiske kultur ikke vil overleve. Der er ikke en enkelt årsag til Europas sygdom. Men de to vigtigste årsager er 1. Massetilvandringen fra 3. og 4. verdenslande. 2. Europa har mistet tilliden til sine overbevisninger, traditioner og legitimitet. Mere end noget andet kontinent er Europa tynget af skyld over sin fortid. Vi europæere ved godt, at vi ikke kan blive for eksempel indere eller kinesere. Alligevel forventes det, at vi tror på, at hvem som helst i verden kan flyttes til Europa og blive europæer. Fra første færd har store dele af de europæiske oprindelige befolkninger været imod deres regeringers migrationspolitik. Meningsmålinger antyder, at undladelsen af at gøre noget ved immigrationen, samtidig med at der er betalt om at gøre noget, ja, det er en af nøgleårsagerne til tillidssammenbruddet mellem vælgerne og deres politiske repræsentanter. Politikere og andre magthavere søgte at sælge budskabet om, at migration var en økonomisk gevinst for værtslandene. Den konklusion kunne kun drages ved at manipulere med fakta og gøre enkeltstående, exceptionelle succeshistorier til gennemsnitsemigranten. Den anden magthaverløgn hævdede, at Europas aldrende og børnefattige befolkninger skulle erstattes udefra, frem for at lave politiske initiativer i forhold til den indfødte befolkning. For eksempel hæve pensionsalderen og få de mange unge arbejdsløse i arbejde. For hvorfor importere ufaglærte arbejdere fra andre kulturer, når der allerede er så mange ufaglærte i Europa? Douglas Morris ser et problem i, at de sidste 50 års gode held og lykke har udvisket vores forståelse af tilværelsens tragiske dimension. At vi kan miste det hele. At vi kan miste alt. Det store spørgsmål er, hvor længe kan en civilisation overleve, hvis den har mistet sine rødder? Douglas Morris formulerer det sådan lidt. Citat. Jeg kan ikke lade være med at føle, at meget af Europas fremtid vil blive bestemt af vores holdning til kirkebygninger og andre af vores storslåede kulturelle bygningsværker, der omgiver os. Omkring spørgsmålene om, hvorvidt vi hader dem, ignorerer dem, engagerer os i dem eller ærer dem, herpå vil meget afhænge. Citat slut. Videre siger han, at religion og filosofi må gå i dialog med hinanden, hvis vi europæere skal have en chance. Her er en opgave for alle os, der er sammen i dag. For vi er nødt til at minde hinanden om, at problemerne også ligger hos os selv.
Hvis vi individuelle europæere i vores diverse nationalstater står fast, tager konflikter og dygtiggør os om vores historie og vestlige kultur, så har vi et beredskab. Noget at stå imod med. Noget, som vi kan give videre til vores børn og børnebørn. Og så skal vi blive ved og ved med at forsøge på at holde politikerne ansvarlige og sætte dem fra bestillingen, når de løber fra deres løfter. Og vi skal blive ved med at sidde i haserne på Danmarks Radio, den tvangslicensbaserede institution, der systematisk bestræber sig på at opdrage den danske befolkning til at opgive vores danske identitet og favne multikulti-cirkuset. Frem for at værne om vores tidligere så trygge tillidssamfund. Lad mig slutte af med Kai Munchs opbyggelige ord, der er gået hen og blevet mit mantra, når jeg med jævne mellemrum bliver slået baglæns af sorg og fortvivlelse over for den katastrofe, som europæiske politikere og deres økonomiske globalistbagmænd og de enøjede gamle medier har påført deres sagesløse oprindelige befolkninger. Aldrig, aldrig, aldrig spørge, om det nytter, men om det er sandt. Fortsat god kamp med at tage vare på Danmark og resterne af det danske folk.